Velkommen til Have med Hauser. Vi besøger for første gang i år Carsten Hauser og hans kæmpe store have. Vinteren er ved at være overstået, og Carsten, hvor voldsomt ser det ud herude? Hvor skadet er din have efter den her voldsomme vinter? Der er mange skader, og nogle af dem er overfladiske, og nogle af dem er sådan, at visse planter simpelthen er mistet og væk. Og det kommer vi til at kigge lidt på, når vi sådan kommer rundt i haven. Har det været lidt barskt at gå rundt i haven og ja, det er barsk den? at tage granen af og kigge og prøve at ridse i bakken og se, hvordan og hvor det ser ud. Det kan godt være barsk, men det er sådan, det er med planter, og det er også spændende at lære af det, kan man sige. Hvis vi nu kigger her, portugisisk laurbær for eksempel, den er jo på sin nordgrænse her i Danmark. Og der kan man se, at den er skadet herinde med frostskadede blade, men det er ganske overfladisk. De ryger ud efterhånden og bliver dækket over en ny vækst, og så bliver den fin igen. Den springer ud og bliver fin igen. Det er ikke noget, man skal bekymre sig om. Længere nordpå vil den sikkert være mere eller mindre død eller ødelagt. Ja, for du har faktisk her i din have, har du mange ting, som måske er lige til grænsen. Du har mange ting, som egentlig er vant til at vokse under sydlige himmelstrøg, det er som meget, du eksperimenterer med. Ja, for jeg bilder mig ind, jeg bor et meget klimatisk mildt sted, så jeg er vild med at eksperimentere med tingene. Og så får man også nogle hug, fordi nogle af tingene viser sig, at det dur ikke, når man så får sådan en vinter som i år. Til gengæld kan man også blive glædeligt overrasket, at der er planter, som viser sig, nej, det lykkedes, og så har man jo så vundet en plante, kan man så sige. Den har klaret prøven, kan man sige, ja. Og her den næste halv times tid, så vil vi så gå igennem nogle dele af din have, vi kan ikke nå det hele, og se på, hvad der har overlevet, hvad der skal skæres lidt i, og hvad der skal klippes. Og så har du også en masse fine forårsbebudere, og vi står her ved nogle af dem. Ja, vi står ved nogle af dem. Her har vi jo en slags snebolle. Det er i virkeligheden en Viburnum tinus, altså en vinterblomstrende snebolle. Og det her er så en lidt kompakt udgave, der hedder Globe. Og den er spændende, fordi den har sine knopper i løbet hele vinteren. Og det er meget livgivende at kigge på. Og jeg ved jo også, at du synes, det er meget fint i din have at have de her overgangsplanter, så der ikke er sådan nogle afbræk, hvor der ikke sker noget herude. Det gælder om at hvad skal man sige, varetage vinteren på en god måde, så hvis man har en vinter, hvor man kan se planterne, så er der mange oplevelser, også om vinteren, og mange oplevelser, som bærer vinteren ud og kommer foråret i møde. Det synes jeg er vigtigt for at skabe en spændende have. Og sådan et eksempel er der lige her. Der har vi Havamelis, troldnød, som findes i flere forskellige udgaver, og den blomstrede allerede for 3 uger siden, og havde det været en mild vinter, så stod den som en og blomstrede i februar måned. Så det er ganske fantastisk. Men du har jo som alle andre haft et fedt lag sne og frost hernede. Ja, og her har vi jo så en påskeklokke eller en julerose, en af de gule, meget spændende. Ja, som vi vil møde andre steder i haven i forskellige farver rundt omkring. En dejlig plante. Ja. Vi begynder at gå videre rundt. Hvad så her? Ja, her vil jeg gerne fortælle, at græsser er jo netop en form for plante, en staude, som er fantastisk flot at have vinteren igennem. Mange græsser er flotte helt frem til for en måned eller halvanden siden. Og den her er ikke lige den bedste, den der hedder Miscanthus gracilis, finstrålet elefantgræs. Det er en af dem, der klarer sig allerbedst. Den kommer op og laver små krøller og er meget yndefuld og står virkelig flot længe. Det her er en anden slags elefantgræs, men jeg vil gerne demonstrere, at det er vigtigt allerede nu, og helst endda lidt før, at få klippet den ned. Og man skal klippe helt i bunden. Og det er derfor, man skal gøre det nu, fordi det er sådan, og det kan man også se her, at de nye græs er allerede på vej op inde i planten. Så hvis man gør det for sent, så kommer man simpelthen til at klippe de nye græsser midt over, og det er jo lidt synd. Så den her skulle i virkeligheden have været klippet for 2 uger siden. I marts allerede? Ja, men nu har jeg jo ventet på, at I skulle komme, så nu tager vi den lige. Og det overlever det vel også? Ja, det gør det, ja. Men det er bedst, hvis man tager det, inden at de nye græsser skyder igennem. Og gælder det alle græsser, at de skal klippes så langt ned? Ja, fordi ellers så får man så noget vissent noget, der står op, og det ser grimt ud, og det distraherer, eller det giver mug ind i planten, hvis ikke der kommer luft. På den her måde, så bliver det nede, og så kommer der luft mellem de nye skud. Det er sådan, det skal være. Og der sker vel absolut ingenting ved, at det kan risikere at få et slag frost her i april? Overhovedet ingenting.
Det gør der ikke. Altså, den her, den er helt robust. Ja. Der er enkelte græsser, som er meget sarte, men de vil også være døde her i vinter, så det giver sig selv. Så står der ved siden af noget, der lige undrer mig. Der er jo blomstrende lyng på den her årstid. Jamen, det er fordi, der findes både forårsblomstrende og efterårsblomstrende lyng. Og den, der vokser vildt herhjemme, det er jo den efterårsblomstrende. Det her er en importeret lyng. Og den blomstrer jo smukt nu. Både man kan få dem i hvide, rosa og mørkrosa og rødlige farver. Der er en ting, man skal være opmærksom på. Når den har blomstret, så har de det med at blive lange. Det kan man se her. De bliver frygtelig lange og kedelige. Og når de så har blomstret, så bør man faktisk klippe dem af. Sådan. Ja, simpelthen klippe det af. Brutalt. Hårdt og brutalt. Så noget langt noget skal der ikke være. Og det bedste er, eller det er også godt at simpelthen tage en hæksaks og klippe alt det her væk. Sådan så den kommer ind, så skyder den igen. Altså den skal ikke helt ind på det bare, men så længe der er nåle, man kan se nåle, se her, man kan se nåle her, så kan man klippe den af. Og så er den ikke til noget før næste forår? Så er den ikke til noget igen før næste forår. Jo, altså så bliver den pæn og grøn, men så sikrer man sig, at den ikke, for ellers så bliver den længere og længere og falder ud og dør i midten, og så er der ikke meget sjov ved den. Det er altså en vigtig måde at passe en forårsblomstrende lyng på. Ja. Her har vi en anden rigtig flot vinterplante. Det er også en snebolle, Viburnum davidi. Og den står flot med de her yndige knopper, som langsomt åbner og springer ud. Og først om 2 måneder er den rigtige blomst, eller 1,5 måned. Den skal bare stå beskyttet. Det kan ikke nytte noget, at den står på et hushjørne, hvor der er meget koldt. Den skal stå sådan lidt. Ellers så bliver den også sådan en vinter som i år, så bliver den fuldstændig brun. Men den er klaret så smukt. Det har den, ja. Vi skal videre herom og kigge. Der står en her, som ser sådan lidt vintertræt ud. Ja, den her er vintertræt. Men den kunne meget vel have været helt død. Det er også et af mine eksperimenter. Det er en slags fandens baserestok, altså i familie med fandens baserestok. Og den lever i bedste velgående i England for eksempel. Her har jeg så prøvet at have den og dække den over med et tæppe. Det er derfor, den er sådan helt lysegrøn og bøjet, men den skal nok komme. Og den står også fint beskyttet her i hjørnet. Nogenlunde beskyttet. Den kunne stå bedre. Ja, men overlevet har den. Den har overlevet, ja. Så er der din lille mellemgang her om til en ny havesektion. Ja, her synes jeg, at vi skal gøre holdt ved denne her. Det er en træpeon, og træpeoner hedder træpeoner, fordi de har en peonlignende blomst. Men det bliver i virkeligheden til små, elegante buske. Og det er jo spændende ved, at de springer så utroligt tidligt ud, og meget sådan skulpturelle i grenbygningen. Og hvordan har den det med risikoen for aprilsfrost? Altså, den kan være sart på den her årstid, fordi den er så tidlig ude med bladene, at den kunne risikere at få et svirp, hvis vi pludselig fik 5 graders frost. Men det håber man jo bare på, at vi så ikke gør. Så må du ud med den varmede dyne til den. Ja, så må man få et lille stykke net eller noget. Men med den kæmpe have, du har, der kan du ikke holde øje med hver en plante her i april, hva'? Nej, ikke. Hvis jeg har tid, så kan jeg. Fordi så det hele det er inde i hovedet. Ja. Men hvis jeg ikke har tid, så går det galt. Så kigger jeg ikke på det hele. Her, der skal vi prøve at kigge på denne her. Det er en Senecio, som også er lidt frostsart. Og det er derfor, den står her på siden af huset, hvor der er varmest. Og den har, selvom den har været dækket af lidt en hel del frostskade, kan man se. Og når man skal se, hvordan sådan en den egentlig har overvintret, jamen så kan man jo prøve at gå ned her på barken. Og så skal vi tæt på at kigge. Ja. Hvis vi nu ridser her i barken, så kan vi se, at det er brunt og vandigt. Der er ikke nogen frisk grøn farve, så det er fuldstændig dødt, det her. Så skal man ned og kigge i busken. Ja, for der er ingen grund til at gå i panik endnu, vel? Der er ingen grund til at gå i panik, men her der kan vi se, hvor til det går godt, fordi når vi kigger ned her, så kan vi se unge skud, der stikker ud her. Ja. Og de har en god chance. De skulle være muligt at få en god busk, hvis vi skærer derned til. Men selv derned, er det også stadigvæk dødt, når det ser sådan der ud? Det kunne være friskere. Men jeg vil nu mene, at når vi er nede ved de skud, og vi har den årstid, vi har nu, hvor de lover lunt vejr, og vi kan mærke, der er grøde over det hele, så skal det nok gå.
Ja, du sætter din lid til de små lysegrønne skud, der ser så fine ud dernede. Prøv at se, nu kan vi ligesom se, at vi er nede ved noget, der kan danne en ny busk. Ja. Hvor lang tid har den været om at nå op i den højde, den har nu? Den har været en 3-4 år. Ja. Ja, den er forholdsvis hurtig. Ja, så det gør ikke rigtig ondt, det her? Nej, det gør ikke ondt. Det tager jeg helt roligt, fordi jeg ved, den kommer igen. Ja. Men er det også en af dem, der egentlig trives normalt under sydlige himmelstrøg? Sydligere himmelstrøg, ja. Den er ikke helt almindelig herhjemme, det er den ikke. Det er endnu et af dine alle eksperimenter. Alle dem, jeg har her, de er sådan set lidt til den varme side. Ja. Her der har vi et andet eksempel. Det er en indigofera, som vist nok hedder noget andet i dag. Jeg ved ikke, hvad den hedder på dansk. Har den så blå blomster? Den har lyserøde blomster. Meget, meget flot. Og her i landet, der er ikke andet at gøre, end at skære den helt tilbage hvert år. Fordi at de her grene, de dør sådan set hver eneste vinter, så man skal helt tilbage hertil. Og den ser jo fin og lysegrøn ud. Og den ser fin og lysegrøn ud. Den skal man helt ned. Ja. Den har klaret sig uden problemer. Den har klaret sig uden problemer, og der skal man altså ikke være hvad skal man sige, ked af at skære den tilbage, fordi den kommer. Den laver de her lange skud igen og blomstrer flot i august og september med lyserøde blomster. Ja, den leverer varen hvert år. Det gør den, ja. Og så kan jeg jo ikke lade mig bemærke, når vi står her, at det vælter op med små valmuer. Ja. Dem skal der være plads til. Dem skal der være plads til. Hister her, ja, det er en lille orange valmue, der så sig helt utroligt. Og her der er en hvid kongelys med små hvide blomster, der sidder i sådan kugler op. Dem bliver der også stående nogen af, men det så sig i hele haven, så her og der får det lov til at pible op. Det du ikke kan nænde at tage. Vi tager lige et til eksempel her. Der har vi jo blåskæggen, Caryopteris. Og det er også sådan en plante, der skal skæres tilbage. Hvis ikke man skærer den tilbage, så bliver den meget vissenagtig og ret kedelig. Den bliver meget flottere, hvis man husker at skære den tilbage. Det normale er, at man skærer ovenover der, hvor den har været skåret sidst. Og vi kan jo se, at sidste år har den været skåret her. Så normalt skærer man ovenover. Men hvis man bliver ved med det år efter år efter år, så får man til sidst de her koste. Ja. Og det kan godt være lidt klumpet i planten, og det kan godt blive så tæt, at den begynder at rådne. Så en gang imellem, så kan man få lejlighed til at lave et lille trick, jeg vil vise. Hvor du går mere radikalt til værks? Ja, jeg går simpelthen ned under den kost. Her. Og skærer den ned under. Ja. Helt dernede. Se, så kommer vi af med alt det klumpeværk. Ja. Væk med det. Ja. Og så kan den få lov at starte forfra. Og så kan den skyde forfra hernede. Sådan, så vil den skyde forfra dernede. Så får vi en meget frisk busk. Og så kan man igen i måske 3-4 år skære over og over og over og over, indtil den kommer for højt op, og så ned igen. Ja. Så en gang imellem? Skal den helt hernede i bunden? En gang imellem kan man gå helt i bunden. Ja. Så skal den bare have noget lys og varme. Så den skal have lys og varme, ja. Sådan. Så er der en ved siden af. Den ser også lidt den er trist, ud. Ja. Den er trist. Den skal slet ikke være der mere. Den er sådan set dømt ude. Jeg har lavet stiklinger af den, så den skulle sådan set være bevaret. Okay. Altså, der er ikke så meget at sige om den. Den skal sådan set bare mere eller mindre væk. Jeg bevarer lidt af den, fordi så kan jeg tage stiklinger igen, hvis de ikke har overlevet. Hvad så med den her? Det her, det er en sjov en. Det er en plante fra Tyrkiet, som de bruger til at flette kurve af i Tyrkiet. Den hedder Vitex. Og den skal måske også i bund. Og den er jo super bøjelig. Ja. Altså nu er den jo død af frosten, men ellers er den meget, meget bøjelig. Den skal faktisk, jeg kan se, at det snit, jeg har lavet, at den faktisk er død her. Yeah. Så det er muligt, at den første er levende længere nede. Måske er den helt død. Det vil vise sig, at det er første gang, den prøver sådan en vinter som i år. Så. Men den skal lige have en chance, eller hvad? For at se, om der er noget tilbage. Ja, noget liv. Altså jeg tror. Se her, det var bedre. Altså, den er halvt død, halvt levende. Men ellers så skulle det være, så skal jeg den over helt hernede.
fordi at vi har eksperimenteret meget længe med den her plante og skærer den af på tykkere og tykkere ved, og den kan faktisk klare det. Det er ligesom en pil. Så jeg er sikker på, at selvom man skærer den der, så vil den også skyde igen. Ja. Så det kan godt være, at det ender med det. Så der er aldrig nogen grund til at fortvivle ved første øjekast? Nej, man skal give sig tid. Mange af vinterskaderne viser sig over tid. Det går nogle gange ugevis og månedsvis. Vi kan komme helt ind i maj måned, før man helt kan afgøre, om en plante egentlig er død, eller hvor meget skade den har taget af vinteren. Så ja, skal vi bevæge os videre ind i havedybet her? Vi skal ind her. Vi laver et lille forhindringsløb hen over stenene. Hvorfor ligger alle de sten her? Det er fordi, jeg er ved at lave om på det her. Nå, okay. Ja, så sådan er det. Det har en naturlig forklaring. Vi filmer lige på forbifarten her, hvis vi kan få sådan en nærbillede af det her, de her. Ja, hvad er det for en fin det er en slags røn. Og prøv at se med lille knopskæl, og hvordan blomsten den allerede er på vej ud. Ja. Det er en sjælden røn, der kun bliver en lav busk. Og så har du en helt særlig Så har vi en hortensie. Det er ikke fordi, den er så særlig igen, for den er meget, meget brugt i gamle haver, og har været brugt i meget, meget lang tid i haver. Det er en træagtig hortensie, den hedder Hydrangea arborescens grandiflora, og grandiflora, det betyder storblomstret. Ja. Men nu om stunder findes der en, der er endnu større, som hedder Annabelle. Den har så store blomster, men det er ikke altid en fordel, fordi de falder ned, når det blæser og regner. Den her, den kan godt bære sin blomst, så det er egentlig den bedste, når det kommer til stykket. Det gode ved den her slags hortensie er, at den har blomsten så flot hele vinteren. Selvom den ikke længere er hvid, så starter den jo med at være lysebrun, og så bliver den mere og mere papirbrun efterhånden, og står flot i vinterlandskabet. Det gode ved den her slags hortensie er, at der ikke er nogen problemer med, hvordan man beskærer den. Man kan klippe den her, for eksempel, sådan at man lige klipper ned til nogle friske, jeg ved ikke, vi kan lige klippe her, så kan man se, at man klipper ned til nogle friske bladknopper her, så kommer den ud her og danner blomster igen. Men man kan også sige, det vil jeg ikke, jeg vil gerne have den længere ned. Man kan tage den ned her. Og stadigvæk vil den så vil den skyde herfra, eller man kan skære den her, så vil den skyde herfra, og den vil stadigvæk få blomster. Det er det gode i år, ja. Det er det gode ved denne her og en lille række andre hortensier, at den blomster på samme års skud. Så derved kan man ikke gøre nogen fejl. Hvor for eksempel den store blomstrede, den som er lyserød eller blå, der skal man være meget mere varsom, fordi hvis man skærer det hele væk, så kommer der overhovedet ingen blomster i år. Den skyder, og så kommer der ikke nogen blomster på det etårige skud, der kommer. Så den er god. Den er både nem og taknemmelig. Og den starter med at blomstre i starten af juli, slutningen af juni kommer knopperne og er limefarvede og vokser langsomt og bliver efterhånden hvide og står hvide i 1,5-2 måneder. Ja. Og så falmer den i lysebrun, almindelig brun, og så til sidst den her. Så det er faktisk kun et par måneder, den ikke giver noget ud af hele året? 2 måneder er der ikke noget at kigge på, så det er fantastisk. Ja. Det er det. Forårstegn, spændende påskeklokker her. Den her påskeklokke, den sår sig og sår sig og sår sig. Den kommer gerne over det hele, så vi lurer for det meste væk af den. Og den er utrolig dekorativ på den her årstid med de limefarvede blomster. Ja. Og en anden lille forårsbebuder er der her. Ja, det er en fyldt blomstret anemone. Blå anemone, som bare er lyserød og fyldt. Ja, ved solen skinnede var den mere åben. Den er lige på sit flotteste nu. Det her er en skovbundsplante fra det østlige USA, der hedder Choisy. Og den troede jeg jo var rigtig sart, så jeg gav den lidt grangrene. Og så har den været dækket af sne hertil jo, men altså den smule grangrene, der var over, der ville den være fuldstændig uddød, hvis den havde været meget sart. Så jeg må sige, det er et eksempel på en af de nyheder, som faktisk nok er rimelig robust, når det kommer til stykket. En god overraskelse. En god overraskelse, ja. Så har du en anden fin forårsfarve, der står der. Nemlig. Er der noget